shoutoutet af Anders Matthesen. Jeg er måske nok blevet overrasket over, hvor mange folk, der har fået fat i mindre detaljer. Læst nørderne med stopknappen, som kan have det hele med. For det er selvfølgelig os, der er nørderne med stopknappen. Så mens vi venter på Ternet Ninja 3, så tager vi da lige en runde mere med 10 easter eggs i Ternet Ninja 2. Men inden vi går i gang, så abonner lige på kanalen, inden Ternet Ninja skærmer midt over. Ah! Kom tilbage, 2. maj! Aske og hans familie skal stemme om, hvor de skal hen på ferie. Og inden de tæller stemmer, synger Sune den her melodi. Du vil jo misse september, baby. Og hvis den melodi lyder bekendt, så er det ikke så mærkeligt. For det er nemlig den sang, der spilles under et øråd i Robinson-ekspeditionen. Og her er der altså flere ligheder mellem Robinson-ekspeditionen og Ternet Ninja 2. For i begge scenarier er der åben ild, og Jørn har det samme tøj på som verden Jakob Kjeldbjerg i Robinson-ekspeditionen. Og den samme sang bliver spillet, nemlig fra både Sune. Du vil jo misse september, baby. Og fra det danske band Bliss. I løbet af Ternet Ninja 2 er der flere referencer til Anders Matthesens familie og Anders Matthesen selv, og de kommer her. Og til de af jer, der endnu ikke ved det, så er Anders Matthesen altså skaberen bag Ternet Ninja, og det er også ham, der lægger stemmen til de fleste af karaktererne i filmene. Og i Ternet Ninja 2 kan man altså både finde Anders Matthesen selv og hans familie. Man kan for eksempel finde Anders Matthesen selv som journalist, da Philip Eberfrø løslades fra det thailandske fængsel. Og så kan man se ham på gaden i det farverige kvarter i Thailand, hvor Aske og hans familie spiser aftensmad. Anders Matthesens mor kan findes på en opslagstavle over efterlyse personer i Thailand. Og så kan man finde hende på restauranten, hvor pigen Honeybee arbejder. Og sidst, men ikke mindst, så er der også et lille easter egg til Anders Matthesens bonusbarn Mingus, som er mellemnavnet i Sunes pas. Mangler vi nogen, så skriv det ned i kommentarfeltet. Hvordan lyder man som en rigtig bad boy, spørger du? Jo, Odysseus har svaret. Eller skulle jeg sige, Anders Matthesen har svaret. Aske og Jessica er ved at vokse fra hinanden, og her har Odysseus en masse gode scoretricks til, hvordan Aske kan vinde Jessica tilbage og snakke som en rigtig bad boy. Efter alt det med Glenn og det, vil du ikke sige, at jeg var sådan en bad boy? Okay. Odysseus foreslår derfor, at Aske skal tage førertrøjen på og vise selvtillid ved at sige... Hey, Trunte! Sådan bliver det! Og det er altså ikke helt tilfældigt, at ordene hey, Trunte bliver brugt. For ordet Trunte er nemlig et ord, som Anders Matthesen har brugt rigtig meget i sit stand-up-materiale igennem årene. Det kan man blandt andet høre i sangen fra Jul på Vesterbro, Total Tyk Trunte fra 2003. Ja, så ved du, at du skød en total tyk trunte i nat. Eller i sangen Hey Trunte fra musikalbummet Søvnløs fra 2006. Kommer du tit her, lille Trunte? Så hvis du vil have held med damerne, ligesom Odysseus og Anders Matthesen, så skal du bare kalde damerne for Trunte og se, hvad der sker. I løbet af Ternet Ninja 2 er der flere referencer til kendte brands og mærker, som du måske kender, men som bliver præsenteret i en ny indpakning. Der er nemlig byttet om på nogle bogstaver eller lavet et rim i stedet for brandets rigtige navn. Og følg nu godt med, for der er nemlig rigtig, rigtig mange. Askes computer er nemlig af mærket Dahl i stedet for Dell, og han printer hotelreservationen ud på en kanonprinter i stedet for en Canon-printer. Sune spiser ikke pukkengifler, men mågengifler. Og så spiser han også Oreo i stedet for Oreo. Men der er mærke til oversigten over betalingskort i billetlugen ved færgen til Koh An. For her kan man nemlig både betale med Visa Versa-kort i stedet for et almindeligt Visa-kort, og man kan betale med Disaster-kort i stedet for et Mastercard. Hvem har lavet de her tegninger på Askes opslagstavle i Ternet Ninja 2? Over Askes skrivebord på hans værelse hænger der en opslagstavle med en masse tegninger. Man kan blandt andet se en tegning af Svampebob Firkant og hans ven Patrick. Og så kan man se en poop emoji. Men det er altså ikke Aske selv, der har lavet de her tegninger. For i et interview med Anders Matthesen fra 2021 fortæller han nemlig, at der er to grunde til, at de laver easter eggs i Ternet Ninja-filmene. Den ene grund er, at det er sjovt for sådan nogen som os at gå på jagt efter i filmen. Men den anden grund er, at det er sjovt for filmholdet selv at sende hilsner til hinanden. Og en af de her hilsner er altså de her tegninger på Askes opslagstavle. For ifølge Anders Matthesen er de her tegninger nemlig en lille hilsen til tegnernes egne børn, som er kunstnerne bag de her flotte tegninger på opslagstavlen.
Aske og hans familie er kommet til Thailand, og i det farverige kvarter hiver en gruppe smukke kvinder fat i Jørn og siger: "You look like your Michael." Nå, det ved jeg ikke. "You look like your Michael." Virkelig? Ja, det må være hatten. Men hvem er George Michael egentlig, og hvad er der med den her hat? I kender helt sikkert bedst George Michael fra den her julesang. George Michael var nemlig forsangeren i bandet Wham, der skrev en af verdens mest populære julesange, nemlig Last Christmas. Men det var altså ikke den eneste populære sang, som han lavede. George Michael solgte nemlig mere end 126 millioner album på verdensplan, og havde i løbet af sin karriere haft flere top 10 hits end The Beatles. Og så George Michael bare smadret godt ud i en stråhat i musikvideoen til den populære sang Club Tropicana fra 1983, i modsætning til Jørn i Thailand. Her er de stadig Guitar Ninja 2, som ikke bare en eller to, men hele 7 af jer derude har fundet til os. Og tak for det. Vi befinder os i dykkercentret på KH An, hvor Aske forsøger at finde frem til bien Honeybee før den onde Philip Eberfrø. Og det her dykkercenter lader til at være ret populært, for en figur fra Terne Ninja 1 har nemlig været på besøg på selv samme dykkercenter. På væggen hænger nemlig et billede af musiklæreren Arne med teksten "Tak for herlig frisang og rytmik under vandet". Det er selvfølgelig Arne fra Terne Ninja 1, som er musiklærer på Askes skole. Men inden Arne blev Askes lærer, så underviste han Terkel og resten af 6. A i klaves og rytmik i Terkel i Knibe fra 2004. Og inden da kunne man se ham i Jul på Vesterbro i 2003. Men allerførste gang vi mødte Arne var faktisk i år 2000 i sketchen Monstre på CD'en. Hvad snakker du om? Den kan byttes volume 1, hvor Arne bliver spist af et monster. Og nu spørger du, jamen Arne, hvorfor ligger du nu der og roder under sengen i et mørkt børneværelse midt om natten? Men det har jeg simpelthen valgt at gøre for at bevise, at der findes ikke monster. Swipe med på Askes telefon i Terne Ninja 2, for her er der nemlig en ret sjov nyhed, som handler om en omstridt dansk politiker. På sin telefon finder Aske nyheden om, at Philip Eberfrø snart vil blive løsladt fra det thailandske fængsel, han sidder indespærret i. Men det er ikke den eneste nyhed, der er at finde på telefonen. For hvis man pauser på det helt rigtige tidspunkt, når Aske swiper, kan man nemlig finde overskriften: "Enighed til Folketingets frokostmøde. Ikke mere snaps til Inger." Og det er en reference til den danske politiker Inger Støjberg, som, da filmen udkom i 2021, var løsgænger i Folketinget. Og overskriften "Ikke mere snaps til Inger" kan tolkes som flere ting i Inger Støjbergs karriere. Enten dengang hun som beskæftigelsesminister dansede på æblesnaps i Estland, at folkene bag filmen simpelthen bare synes, at hun vrøvler, som var hun fuld i snaps, eller den, som jeg personligt selv tror mest på, at Inger Støjberg simpelthen ikke længere er velkommen i kantinen på Christiansborg, som hedder Snapsting. For den 2. februar 2021, altså et halvt år inden Terne Ninja 2 udkom i biografen, besluttede Folketinget nemlig med et stort flertal, nemlig 141 mod 30, at nedsætte en rigsret mod Inger Støjberg og senere smide hende ud af Folketinget. Kan man hedde det samme som et stykke slik? For det gør en seniorforsker i Terne Ninja 2. Terne Ninja-filmene er efterhånden blevet lidt kendt for deres sjove ordspil, når det kommer til brands og mærker, og ikke mindst karakterer i filmen. Der er for eksempel Philip Eberfrøs advokat Carsten Nokengarn. Hans efternavn er nemlig et ordspil på sætningen "nok en gang". Og så er der seniorforskeren Gertrud Ulk Aramel, som udtaler sig om krænkelsesvanvid blandt vilde dyr på nyhedssiden på Askes telefon. Gertrud Ulk Aramel, eller E. Ulk Aramel, danner nemlig ordet guldkaramel. De her lækre flødekarameller overtrukket med chokolade fra den danske slikfabrikant Toms. Skriv, hvad der er dit yndlingsslik nede i kommentarfeltet, og lad os så komme videre til førstepladsen. I Terne Ninja 2 har filmholdet efterladt en hemmelig besked på sodavandsdåserne. For hvis du pauser filmen på det helt rigtige tidspunkt, så kan du nemlig læse et lille budskab fra filmholdet på metallet. I løbet af filmen bliver der faktisk drukket ret meget sodavand. One Sprite, please. Sprite, okay. Så skal jeg have 3 Sprite. Og det er måske ikke særlig godt for dig at drikke så meget sodavand. I hvert fald ikke følge filmholdet. For hvis du pauser filmen på det helt rigtige tidspunkt, når Aske træner sit ninja-spark, så kan du nemlig læse en beskrivelse af, hvordan du drikker af sodavandsdåsen, at indholdet i dåsen ikke er sundt eller gør noget som helst godt for dig, og at Sprite ikke kan lægges til last for alle dets bivirkninger, som for eksempel umuligheder, ulemper og søvnapnø. Husk at se den næste video lige her, og så abonner på kanalen for flere videoer.